Hej, jeg hedder Karen. For et halvt år siden fik jeg min øjenlæge at vide, at jeg havde fået AMD. Og det vil så sige, at i løbet af kort og længere tid ville jeg ikke være i stand til at læse, se ansigter, se fjernsyn, gå på computer osv. Altså med andre ord, jeg blev rigtig, rigtig handicappet. Det var en hård mundfuld at sluge. Og ikke mindst fordi han så får til, og vi har ikke noget middel mod det. Altså vi kan ikke operere, vi kan ikke give medicin mod det. Det er bare som det er, og det bliver forsket i det, men der bliver ikke opfundet noget sandsynligvis i din levetid. Ja, så tænkte jeg, det er bare en ond drøm. Det var det så ikke. Og så er der jo gået nogle dage, så gik jeg på nettet for at læse noget mere om AMD. Og så påbørte jeg en hjemmeside op, som kom til at interessere mig. Og det handlede så om John Bohl, akupunktør i Aulum, tæt på Holstebro. Jeg synes, det lød lidt fantastisk, at man kunne gøre noget ved øjensygdomme. Altså muskulære ting, synes jeg er helt klart. Men jeg kontaktede firmaet, klinikken, og fik så aftalt tid til januar måned, 10 behandlinger. Nej, det vil sige, 10 gange skulle jeg komme, 2 behandlinger per gang. Jeg fik jo målt mit syn, før vi gik i gang. Og jeg tænkte, jeg skal gøre noget. Jeg skal have et halmstrå og holde mig til, og mere tror jeg ikke på det her. Men da jeg så fik målt mit syn efter de 20 behandlinger, der må jeg sige, der var sket markante forbedringer. Markante forbedringer. Helt fantastisk. Så jeg jublede. Og jeg vil sige, det der med et halmstrå, det kan jeg godt droppe. Altså, John Bohl Jr., han bliver simpelthen min redningsplanke.